Okay, jeg skal... Hvorhen, siger vi? Hvor kan man gå op? Åh, det er... Tour guide. Okay. Where are we going? Hvad fanden det er? Det er B, det er B. B. Og det der, det er... Checkers eller... Vent, fordi der er også en ventilation. Ja, okay. Hvad hedder det så, hvis de gemmer sig hernede? Så hedder det bag den store fucking boks. Okay. Okay. Den er noteret. Og... Vi er på... Vi er på tourguide her, kan du ikke lide? Tourmate. Hallo. Tourmate, lad os lide. Det her, det er solrummet. Hedder det ikke Toxic eller sådan noget? Det kan godt være. Jo, det hedder Toxic for helvede, fordi de der er der. Men jeg ved ikke, hvorfor den ikke hedder Sun eller et eller andet, fordi det er en fucking sun. Hvorfor hedder det ikke? Jeg kan ikke give en tur mere, for jeg er død. Jamen, det er okay. Okay. Hej, okay. Guys. Jeg skal lige mute Isco bare lige, just in case du kunne snakke. Herovre, Isco. Kæft, han har dårlig mikrofon, ham der. Ja, han er faktisk lidt... You speak very loud. Yes. Man kan skrue ned for ham bare. Rushing B, rushing B. Nice. Yeah. Okay, jeg kan godt være, at jeg lige skal skrue ned for ham efter den her runde her. Jeg sidder fast i en stige. Headshot, okay. Ja, det hedder det der spot, det hedder det. Skal du headshot nu, kønne? Jeg skal jo headshot. Jeg kan ikke nå at ramme. Ah! Shit, man. Du vil bare knife ham. Bare nævne. Du går der. Oh my god. Kønne. Det er ikke hedder det her. Jeg kan ikke nå at one tap. Jeg skal skrue ned for ham der. Ham her, hvordan skruer jeg ned? Kønne, han er også i midt. Hvorfor er der en tank på midten af A-side? Altså, hvad er det for noget? Ja, det. Ja. Hvad er det, kønne? Mr. One Tap. Det kalder de mig ikke. Du har købt en beagle, men du kan ikke finde One Tap. For jeg spilte... ja, jeg her den anden dag, der ramte faktisk mange... Okay. Ja, okay, Ico, ja, Ico. Hvad er våben, hvis man ikke kan finde One Tap? Prøv at... I skulle i sidste game, der fik jeg faktisk en... Nej, det gjorde jeg ikke. Det var i går. Eller sidste gang, vi spillede Wingman, der fik jeg... Til, du lige... Ja. Der var Mr. One Tap. Hørte det? Okay, Hanufi. Kommer du stress. Au. It's all I have. One door. Door dead. Oh, hello. Door dead. Door dead. Isco on the go-go. Isco, okay. Okay. Så. Det er... Jeg kan godt lide, at det meste, der har fået kills. Jeg har fået 3 hver. Now we win. God taktik. Vi har det her. Men hvorfor har jeg en... Bitch Hunter med en orb herovre? Hvad? Med en orb? Bitch Hunter? WP. En bitch hunter, hvad er det? Midt. Åh, han er one aim. Bitch hunter, det er spilleren. Kønne, hvis du rykker dig ind til en anden position, så kan jeg holde det spot der for dig. Oh, en close for mig. One mid. Åh, fuck. Ja, jeg fik et kill, drenge. Det er progress. Hvordan kan jeg komme bagfra, når min teammate står der? Bitch hunter er ikke tilfreds. Hvordan kan ham der have så dyr et våben, og så ramme så dårligt? Altså, jeg har også okay en dyr våben, men jeg rammer... Jamen, så du det der, den der AVP? Hvad er det for en AVP der? Det er Asimov. Den har jeg også. Fucking hell, mand! Jeg har miskøbt nok lidt. Køber vi ikke? Hvad gør vi? Another Eco? No. Derfor miskøbte jeg også stadig en P5, og gør mig nok. Ej, det er fint. Vi er ikke pro, Isco, det er fint. Vi tager bare sådan stille og roligt. Vi spiller for at være med. Jeg skulle have haft en M4, og så fik jeg en... Jeg prøver lige at gå A en gang. Okay, ja. Jeg prøver at gå B. Har vi prøvet at være pænt over? Nej. Jeg har overhovedet ikke mere. En død herovre. Nice. Okay. Under truck, eller truck. Eller over. Save truck. AVP'en er quad. Okay. Put the dope up, Bill. Put the... Jeg kører AVP. Man har lyst til at sige til ham, måske spil noget andet end AVP. Ja. Hvor er han ikke... Har han slugt sin mikrofon eller noget? Jeg ved det ikke helt. Men jeg er mere som en. Nice. Oh, jeg tagger. Jeg vil også tagge. Eller halv min. One main. One tweaky one. Alright. Død, squeaky. Nice. Main lost. Ja, he rotated. Hvor var en fire? Nice, kønne. Så begynder jeg at ramme lige så stille, det er godt. Kønne one tap, det er det, de kalder ham. Ja, one tap ham. One tap ham lige med AVP'en der.
Gønne, kan du lige smide en våbning til mig? Er de alle sammen vendt eller hvad? Jeg tror de er herude alle sammen. Jeg kan ikke tænke. Okay, der er to på side. En død. Spil langsomt, spil langsomt. Ja, det man kalder low. Nice. Good job. Okay, KK. Det er med orb, mand. Hvad sker der, mand? Kønne på den AVP. Lo. Jeg greb lige en nade der. Nice. Nice. Quick round. I sku på toppen. Ja, men han er også lidt tiltet, han ikke? Han han fik fandme et kill. Yes. Yes, ej, hvor hold ud, han var glad. One door, one main. Bump her. Ja, og... Bitch, my friend. Bitch som MVP. Bitch for president. Bitch, hånd, han begynder at flække nu. Jamen, det er fordi, de kommer herover. Så får vi faktisk kill. Nå, du mark. Du mark, Roger B. Yes, very good. Åh, de kommer sådan tre ind samtidig. Very handsome, special prize. Der er en over. Det var din ven, der kastede en fire net på dig. Nej, hvad? Ja. Okay, havde holdet. Jeg står lige til højre. Helt ind i hjørnet derinde, Nuffy. Den sidste, okay. Hvad? Helt over hjørnet derovre der. Altså, Kobe time. Fuck. Nå, 35. Nice. Jeg tror faktisk, det der overhedder headshot, fordi man kun kan lave headshot. Jamen, det hedder headshot. Ja, det er nu, vi på den AV nu. Ja. Hvor er det, at jeg ved ikke, hvorfor jeg er blevet sat på B hver eneste gang. Men nu er jeg herovre. Det er fordi, du er beautiful, Isko. Tak. Jeg gider ikke at gå ind og dø, men jeg gør det. Jeg føler ikke rigtig, der er nogen fint. Jeg er med dig nu, Fie. Oh, great. Nice. Han var der. Det er en bamse. Åh, var den cute. Du er cute. Det er jeg i hvert fald. Men gutter, hvad var det, jeg sagde? 6. rundt, det er der, vi tager sammen. Vi var lige den sammen der. Jeg har ikke tabt siden. Nej, det er rigtigt. Nu er Fie på den AV. Nu er Fie på den AV. Lo. Og så holder jeg ned der for. Ja, han fejler hårdt. Ui. Ej, han får også defusen. Af en... Ej, en inde i main der. Ja, den anden han er 50 HP. Jeg nu skubber en eller anden nu. Der er en tilbage. Der var smukke over det hele, de står bare square igen. Så kælder du her. En tilbage. Ved I, hvor er han? Nej. Han blander. Nej, vi har bomben. Men okay. Det kunne ellers have været godt. Han kom bag! Hop! Nice. Jeg skulle lige nå at løbe. Det er fint nok. Jeg døde til Mickey. Blandt der. Der er en, der står lige rundt om hjørnet. Ej, så du one-tap, Risco. Vi legnede lige op. Det var så tæt på, du fik dem alle sammen. Ja. Oh, han leger med ham. Han har ikke bare skins. Han har også... Skills. Skins og skills. Ja. Oh bitch, you will always be my favorite bitch. Yes. Prøv lige at se den smoke der. Oh. Jeg er en Doyle. Okay, I skulle løbe bare igennem. Fair nok. Ja. Det var 100%, 100% helt mit kill det der. Ren der. Jeg skal bare lige løbe. Jeg tager grøde vel. Jeg får kun assists. Ja, jeg får kun assist. Men det er okay, jeg er en assister. I skulle have 10 assists. Ja, for vi kalder ham nazisten. Ja, det er rigtigt. Hvad? Hvad? Så gik jeg fra... Flashing. Til Hitler, eller hvad? Jeg har ikke set skid. Jeg skider bare. Smoke gun. Fuck smokes. Jeg kan ikke se noget. Jeg er ud. Jeg rusher bare ind med en AK. Nå, så du gav ham bare lige en AK? Ja. Jeg tænkte, det skulle lige være lidt sød ved ham også. Take it hard. Others take it tartelet. Tartelet? Ja. It's a very good joke in Danish. Just sneak from here.
Åh! Min spray rammer ingenting nu, Fy! Ah! Jeg fik ham. Go. Det var fint, den der flash, jeg fik lige hørt, at jeg kunne komme ud. Det er Loelia, han kan jo hånden der. No need to sneak, they know. Hold midt, Isco måske? Han er bumpen. Isco kommer vent. Nå, du er jo det. Isco, nu fordi gør du sidste game, så løb du bare og døde med bumpen hele tiden. Ja. Ved I hvor de er? Han er han. Og den skal jeg have. Jeg elsker, du siger herover, hvor er det? Herover. Og lige her. Tak fordi du siger herover igen. Ja, her. Okay. Men Isco, han er lige her. Det er han lige der. Lige der, Isco. Lige der, Isco. Nå, men du sagde, han var her, jo. Du sagde, ja, det er faktisk rigtigt. Hvor er den der AWP henne? Den var der. Kønne på den AWP. Lululululu. Jeg elsker bare, når folk de crawler herover. Let's just mid. Go mid, maybe. Jeg skal lige købe ham her. Langt tilbage. Kan someone smoke? Jeg har ikke nogen. One behind the guard. Go away, bro. Jeg har mange ting. Go fast. Ja, han er lige nede til venstre, når man kommer ind. Han spiller med os igen, fordi vi carry op. Yes. Ja, jeg kan godt lide bitch hunter og sådan noget, men ham den anden, nej. Han har en træls mikrofon, det gider jeg simpelthen. Han kan meget godt lide grøn, han tager det sådan, okay, altså seriøst nok til, at det er fedt. Okay, jamen så må jeg er lige deroppe her. Og en lige til venstre. Ja, men yes. Inden om B? Ja, ja, okay, jamen du er måske det smarteste, men så kan jeg lige spise nogle lag derovre. Kom B, kom B. Ja. Åh, fuck. Ui. Nej. Fisken kan klotche. Okay. Hvad skete der for det spray der, ham den anden leverede? Bitch as president. Lo. Jeg var simpelthen brandmand. Most unique weapon kills. Jeg er quad killer. Most fuck. Hvor fanden har jeg fået quad kill? Du stjal mit også i samme runde. Fucking faktisekund, det ser mærkeligt ud på en green screen. Jeg har fået mest brandskade med 81, det går nok ikke meget brandskade. Invite friend to play, og inviter os lige bitchhunteren der. Kom så, bitchen er klar, sådan. Den er vundet, den er vundet. Der var den. One low, okay. In the kitchen. Han måtte tage mig. Okay. Han... Okay. De one-tapper. En short in kitchen. Jeg bliver nødt til at tage mig. Han one-tapper alle sammen ham der. Ej, det er heldigt. Men I elefanter derinde. Det er helt unødvendigt. En elefant kommer sjælende. Let's rotate back. Back then we push him behind, be careful. Han elsker bare at hoppe rundt, altså. Ah, ja. Det gør de forgør i Fortnite, når man går, så hopper man lige lidt. Ja, det gør man ikke her. Nej. Hvis man kan undgå det og lave larm. Altså, det tager man godt nok meget fart af. Get planting, planting, planting. Ja, planter, jeg planter, jeg planter. Jeg skulle lige finde ud af, hvor jeg kunne plante den anden. Øj! Jeg kunne ikke komme væk, for jeg gik i en pæl. One short. En short, ja. One window. Nice. Easy, take it easy. One from behind. Under. En nede. Nede under. Jeg forstår ikke Tucci. Nej, det forstår jeg ikke. Men det er også et andet hold, så det er også lige meget, hvad de skår. Jeg skal gå op i apartments. Ja. Ej, kom igen. Skal der på 27? Jeg kører glas, drenge. Glaskallen simpelthen, jeg ved ikke, at jeg kunne købe dig. Kønne, du starter lige så godt, som du gjorde sidste game. Ja, nemlig det, så køb, for nu har jeg en AV. Men så længe det bare går sådan. Ja. Okay, the flick of the century. Flick of the decade. One is on top of the telephone box on A side. On top of the telephone box, don't keep. He's on. Altså, Isco han er max carry lige nu. I like it, jeg rammer ingenting. Jeg ved ikke. Han er jungle, han er ramt, han er ramt, han er scout.
playing with Sapphire. Sure. Bogstavelig talt. Ja, yeah, basically. Det er ikke langt hånd. Kan Isco droppe... Du skal have jungle hoppe, hvis der er. En short. En short. Ja, okay. Han døde short. Oh shit. Og vi er stadig fire. Oh. Ish. Ej, den har jeg den der. Nej! Og en CG. Det ved jeg ikke. Kønne han har dem. CG lost. AVP. Han saver sgu nok. Han skal ikke have lov til at save den der AV. Kan man ikke godt, hvis du havde råbt Kobe der, ikke? Der så havde du så havde du fået ham. Så havde han stået derovre. Det er rigtigt. Og en teleport. Det er rigtigt. Hvordan? Hvordan fik ham der, det forstår jeg ikke helt. Hvordan vi begge to bruger et magasin på det, det fatter jeg ikke. Okay. Oj, han er så blevet høj igen, hun der føler. Har han... kan man skrue ned for ham igen? Okay, timing. Kom, det er flot at gå forbi den der kvinde, lige i momentet. Lad os smoke criminal. Jeg tror ikke, du tager. Nice. Hvor er det ham? Ja, jeg spikker ham på det. Check side, check out the jungle, check under heaven. Is he green? Use green, use smoke. Jeg har ingen jungle, jeg siger. Kan vi ikke lige... Ja, blandt der, blandt der. Og det er ikke mig, der har... Jeg tror, jeg havde bomben. Fuck, helvede. One jungle. Der er mig ikke. Jeg er i live. Jeg er ikke i live. Jeg mistede 3 skud. Isco backstabber. Han flækker dem. Det var den eneste måde, at kills på den map, jeg måtte. Okay. En tilbage. Han er CT, tror jeg. Ikke sikker. Var han ikke CT? Jeg kan tage fejl. Så du det køre? Ej, jop. Det var rart. God flikning. Han holdt bare inden, og så håbede på, at der er en, der skulle ud, der ramte. Og det gjorde han. Ja, ja. I hovedet. Er det ikke sådan, man spiller? Jo, det er rigtigt. Var det en scout? Det går en scout, jeg ved ikke. Jo, det er scout. Vent, gå, kan I komme mere mod B? Fordi vi laver stadig noget larm her. Ja. Oh, han var blind! Han står og dapper, mens han... Nu skyder jeg lige min teammate, inden jeg lige når at reagere på den anden. Blender herovre. Er de ikke derovre? Nope. Nej, det er det. De tror, at vi går af hver gang nu, fordi vi kan have gået af hver gang. Er det ikke 2 personer på A? Ja, men det er det. Der er en tilbage. Hvordan rammer han mig med den med en MP9? Jeg behøver ikke, han saver, så jeg behøver ikke, han saver. Laver vi en af. Kæft, den søde. Ja, jeg skal ikke spille med det lort, tror jeg. Eller, jeg har ikke engang prøvet, jeg har ikke engang skudt med den nu. Men jeg ved, du var død inden du nåede at skyde. Jeg var bare død hver gang, mand. Connect. Mouth B. Sidst han er, han var jungle. Han connecter, men er shotgun. Han står, der er to tilbage. Nå, oh, fuck, undskyld. Okay. My bad. Jeg troede, der er 100 på, der var. Jeg skal en A-side. Go be en plan. Jeg pæder min egen teammate. Okay, de holder den, hva'? Det er også perfekt. Det er helt perfekt. Du har sgu... Det er godt lige at få topfraggeren ud. Ja. Som en topfragger, okay. Lige præcis derfor skal man have ham ud først. Jeg fik ordentligt skørt om 63, inden jeg blev. Ja, jeg er lige jøjengarm. Jonas har været ned lige foran ham. Ja, men sådan er det jo nu. Ja, nu fik I sgu. Kort, tror jeg. Det er sgu godt rush, det der, dreng. Ja, den er lige fik kommet. Apps og kort. Speaking short.
Jeg havde ikke flere skud. Jeg havde set det. Ikke ham, det. Det så så forvirret ud. Jamen, hvordan fik han mig? Sidste CT. Jeg skulle have død for længst. Jeg ved det ikke. Er han meget dyb CT, eller? Jeg tager på rampen der. Jeg rammer ikke rigtig nok så meget lige nu. Han har min pussykiller! Åh, oh, shit. Bitch on the pussykiller, hvis det var ham. Jeg har mange ting. Jeg rammer ingenting. Der er en, der har... Oh my god, jeg er dårlig nu. De rusher for midt. Der er en der. Okay. Men han skudt sin teammate, som jeg har skudt. Easy assist. Plant. En kort. Han har isko. Nice. Oh, jeg tænkte, jeg vil... Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Jeg kunne skudt ham med noget før, jeg tænkte. Jeg var siddet og gemme mig lidt. Nå, det var ikke... Jeg spækkede ikke dig. Nå, jeg troede... Det var... Okay. Ja. Nå, det var ham, den anden one-tappede. Han var ved at one-tappe ham der, der dropte dig også. Ja. Jeg var bag ham, jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Så kan han høre mig. Jeg går ofte at være bottom fragger den her gang. Jeg købte en autosniper. Nej, det har bitchen. Så kan vi ikke købe noget mere. Nej, det er et nej herfra. Det er et nej herfra, det er ikke så spændt med ham, altså. Okay, pæn. Vindue. Fucking hell. Oh my god. Der skaller en, jeg kan bare ikke få nogen kills, jeg kan kun skade dem ned. What? Jeg har bomben. Bombe naps, bombe naps. Play safe, play safe. Okay. Husk mig her. Kan ikke undre, at man gør det. Meget interessant, at du ikke lige kunne afkode den. Husk mig, hvordan er det nu, jeg gør? Hold kæft. Der er en her. Okay. Er du guldkønne? Ja, ja, ja. Last year around me. Coming. Jeg blev sgu lige dummet der. Vældig nice. Jeg rammer ingenting. Han forstår den. Okay. Han købte duels. Der var en til. Jeg rammer umiddelbart Nader lige nu. Der er en i CT og en i jungle. Der er så ikke nogen i CT. Og ham der, han kan ikke ramme noget kønne. Jo, lidt kan. Okay. Oh my god. Det er også, når du laver den der, ikke? Så venter du sådan til den, som om det er en flash. Du ja, venter lige til den asmung. Hvor du... Shush, shush, shush. Jeg elsker, du bare bliver skudt igennem. Hvad er det? Ej, det... Det er sygt. Fedt. Åh, oh, jeg rammer ham i hovedet. Nice. Åh, jeg fik kun 2. Nej, Pitsen, han redder os igen og igen og igen. Han er god i den her rundt. Jeg er... Tæller om, jeg kom bagfra lige nakket 2, mand. Ja. Jeg fik en well played, det gør han ikke vel. Ej, rigtig. Kønne? Ja. Kan du puste mig op, så jeg ikke behøver at gå op på vanen? Nej, det skete ikke det der. Ja, okay. Så det er jo lige meget. Det var op, mere op, her. Nå. Ej, så smuttede den ene. Han havde brug for afkøling. Ja. Ja, hvis jeg kan høre ham. Han er ikke en, der skal høres, kønne. Han skal ses om her. Jeg ved det. Jeg ved det. Han skal mærkes. He will plant now. Sorry. Han planter lige der. Han fortrød. Oj, nej, nej. Han nåede ikke plant. Okay. Oj. Du døde. Så. Han er kommet op her. Jeg tror, han giver mig en god info. Hvis han det var, jeg fik botten, drenge. Hvorfor har han ikke overtaget botten? Ja, det er det ikke. Bot fucking Allan, altså. Han er bare dårligst. Det er min far! Jeg fik nogen, drenge! Far? Min far, han hedder Allan. Dræbte din far? Jeg har dræbt min egen far. Clickbait titel, hvis jeg vil at uploade. I don't know. Hvis jeg vil. Hvis jeg vil. Jeg har dræbt min egen far.
Okay, jeg prøver lige noget, boys. Okay. Kvinde, du holder B alene. Okay. One guy left. Og så dør jeg. Half HP. Kvinde, hop. Jeg er bare inde i Palace. Det er noget med, at Links overhælder mig i kills. Begge to tager kills. Ja. AP. Ja. Han går op til bomb. Top mid. Top mid nu. Okay. Så hvor går han hen? Det er jo, han går nok mod. Jeg tror han går A, fordi han tror A er clear, fordi det er der han kom fra. Jeg tror du tager til mid. Jeg håbede lige på, at du ville finde ham. Ja, ud, så du døde foran. Ja, jeg tænkte det var det. Vi kan ikke se. Save. Mange en råd, hvor fanden skal vi save? Kølle har 9000, mand. Jeg banken. Han har hele 5 HP. Han er helt sikkert oppe i apartments. Det er helt godt, det klodes. Nej! I apartments. Har du kids, der? Ikke råd. Jeg har stået i apartments. Nej, nu, for nu ender du over mig, jo. Selvfølgelig gør jeg ender over dig. Oh my god. GG. Nå. GG, thanks for play. Me too. Me too, okay. Me too. Jamen. Okay. Drenge. Gold Nova 2. Lo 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 lo. Det er. Lo lo lo. Hvorfor kan man ikke se modstanders rank mere? Det kan du også lidt med. Kan du lidt med, tror jeg. Nu kan du. Nå ja, ja.